Der på Jakobsen, han der! 2-1 til FC København! En kropbold op bag Brøndbys baklinje. En medicin, de selv har brugt. Spillerne fra Vestegnen hele kampen igennem, og så en forholdsvis anonym Federico Santander, der lægger den ind under Frederik Grønnow til 2-1 til FC København. Men vi er der igen. Altså, det er rigtig godt af FCK. Men igen er det et dårligt forsvarsspil af Brøndby. Det kan ikke passe med én aflevering på et frispark. Du har haft 2 minutter til at organisere dit hold, til at stå rigtig forsvarsmæssigt. Så kan det ikke passe, at den enkelte aflevering ned bagved, at den giver mål imod. Ja, det kan godt selvfølgelig afleveringen fra Erik Johansson. Men du er klar i din tale, Jørgensen. Det må selvfølgelig ikke kunne lade sig gøre, hvor man har haft halvanden, 2 minutter til at berede sig på den her frisparksbold. Ja, man må stå på den rigtige side, så man ikke kommer ud i den løbeduel med Santander. Det er en enkelt, blød aflevering ned. Andreas Cornelius og det dobbelt. Martin Jørgensen altså til FC København i den her sæson. Ja, altså fortjent. De vinder kampen. Jeg synes, at Brøndby havde stor, stor ære af kampen og var det bedst spillende hold til langt ind i anden halvleg.